Og skal ud på sin sidste omgang. Det er så sidste omgang af 206. Suzuka. Er i mål. Og vi har fået en tredjeplads på den kvindelige maraton. Og vi er her på vej forbi. Udej, der må jeg sige. Det er det underligt, siger du. Der er du nummer 16. Det er sgu gjort. Vi har døjet nok til Roland Gunnarsson. Og der er sådan på buk. Og bare de sådan over, ikke gå i de samme op til Knakker. 10 kilometer, han var sådan lidt du. Og så når han